Flowcare Infinity er en kompakt letvægtspumpe, som er meget enkel at opstille, og på grund af dens brugervenlighed er den også meget nem at anvende. En kombination, der gør, at den både er velegnet til stationær brug ved siden af sengen og til transportabel brug. Kontroller, at du har den korrekte sondeernæring, og at holdbarhedsdatoen ikke er overskredet. Udpak Flowcare Infinity ernæringssættet. Skru låget af sondeernæringsposen, mens du holder den opret. Fjern beskyttelseshætten og prik hul i folien med den plusformede konnektor. Skru derefter ernæringssættet fast på sondeernæringsposen og stram hætten. Hæng posen over pumpen på stativet. Klem på dråbekammeret, indtil det er cirka 2/3 fyldt. Åbn pumpen ved at trykke let på låsemekanismen i bunden af låget. Åbn låget helt. Kassetten på ernæringssættet er designet til at passe ind i pumpen og kan kun isættes på én måde. Placer forsigtigt den fleksible silikonestrop rundt om pumpens rotor. Stræk stroppen og placer kassetten i indhakket. Luk pumpen med et klik ved at trykke let på låsemekanismen i bunden af låget. Tænd pumpen ved at holde on-off-knappen nede i 2 sekunder, indtil du hører et bip. Pumpen kører en kort selvtest, hvorunder serienummeret og softwareversionen vises i displayet. Selvtesten slutter med en visning af den totale mængde, der er indgivet, siden pumpen sidst blev clearet. Nulstil volumen ved at trykke 1 gang på CLR-knappen. Displayet viser nu automatisk det seneste ernæringsprogram og den senest indtastede gennemløbshastighed. Nu er det tid til at fylde ernæringssættet. For at gøre dette skal du holde knappen Fill Set inde. Efter 2 sekunder bipper pumpen. Slip knappen, så fyldes sættet automatisk med ernæring. Fill Set vises i displayet, mens sættet fyldes. Pumpen går nu automatisk tilbage til pausetilstand. Denne proces skal gentages, hvis der er brug for at fylde ernæringssættet yderligere. Fyldningen af sættet stoppes ved at trykke på knappen Fill Set igen. Du kan også fylde ernæringssættet manuelt ved at klemme let på den del af den fleksible slange, der er markeret med et lille dråbesymbol. På dette stadie er Flowcare Infinity-pumpen i pausetilstand og klar til programmering. Hvis gennemløbshastigheden er gået tilbage til 0, skal den genindstilles ved hjælp af plus- og minusknapperne, indtil den ønskede hastighed opnås. Du kan også indstille en dosis ved at trykke på knappen Dose equals Volume. Standardindstillingen er konstant flow. Denne indstilling vil afgive hele ernæringsmængden med den valgte gennemløbshastighed. Alternativt kan du også indstille en dosis ved at trykke på plus- og minusknapperne. Du kan nu forbinde ernæringssættet til patientens nasogastriske sonde eller PEG-sonde via konnektoren, og ernæringen kan påbegyndes med et tryk på startknappen. Mens pumpen kører, kan følgende oplysninger hentes frem på displayet. Hvis du trykker på infoknappen, vises den totale mængde, der er indgivet, siden hukommelsen sidst blev clearet. Hvis du trykker på milliliters per hour, fremhæves gennemløbshastigheden. Hvis du trykker på Dose equals Volume, vises den volumen, der blev indgivet.